Hvad synes du om YouTube? Jeg synes, at det er en sjov side, som man kan bruge til rigtig mange forskellige ting. Hvad bruger du mest YouTube til? Bruger det nok mest til at se nogle sjove videoer, eller se nogle, altså sådan, jeg kan godt lide at se sådan nogle lidt vilde videoer, sådan hvor biler kører galt og sådan forskellige ting. Det synes jeg, at det er jo sjovt, men det er spændende og interessant. Hvis du hører musik, hvad for noget musik hører du så? Jeg hører ikke musik på YouTube. Okay. Hvorfor bruger du så YouTube til at se? Altså jeg bruger det jo for at se de filmklip, som folk har lagt ind. Nu er jeg jo lærer, så jeg bruger det også tit i undervisning, hvis vi arbejder med et emne, og man kan finde film på YouTube, der handler om det, så er det rigtig interessant at prøve at vise nogle film, i stedet for at man altid bare skal sidde og læse ting, så er det samtidig godt at se det på film i stedet for. Har du nogensinde lavet en YouTube-video? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg aner slet ikke, hvordan man gør. Du kunne godt tænke dig at prøve. Ja, kunne jeg godt prøve. Okay. Jeg ved ikke, hvad det skulle handle om. Okay. Tak for det.